det er jo fantastisk, at vi her mandag allerede har solgt over 25.000 billetter til kampen på søndag mod Brøndby. Og jamen, billettallet fortsætter. Det går rigtig, rigtig godt. Og vi er i fuld gang herinde med alle forberedelserne til kampen, udover selvfølgelig billettallet. Og banen er ved at blive helt klar igen efter et par ugers velfortjent pause. Så det er, ja, vi glæder os rigtig, rigtig, rigtig meget til kampen, og vi tror på et rigtig, rigtig stort fremmed. Sektion 12, nede af Unibet-tribunen, det er jo et af de nye tiltag, der kommer her til Brøndby-kampen. Den har været der før, men nu er den altså helt forstået på den måde, at hele tribunen bliver dedikeret til vores mest dedikerede fans. Så man kan også se nu, at de tidligere afskærmninger, der har været på tribunen, de er væk, fordi at, som sagt, der skal være plads til dem alle sammen. Og vi kan allerede se også nu på billetsalget, at der er solgt omkring 3.000 billetter hertil. Så der skal i hvert fald nok blive fuld knald på, og vi glæder os rigtig, rigtig meget til at se, hvad de har fundet på af Tifo og andre ting og sager til kampen. Så vi glæder os rigtig, rigtig, rigtig meget til at se, hvad der sker heroppe. Gode gamle nede at se, står på nu, den er også, bliver også rigtig, rigtig velbesøgt på søndag. Der er praktisk talt udsolgt af de pladser, der er tilbage, ud over selvfølgelig alle vores Klub FCK medlemmer, der er. Så vi kommer til at se en tæt pakket ned at se, og forhåbentlig også en veloplagt ned at se, som vi kender det fra gamle dage. For dem, der står på ned at se og står i den ende, som vi er på vej ned mod her, de kommer også til at opleve en deltribune, hvor Brøndby's fans kommer til at være, som bliver rigtig, rigtig velbesøgt også. Der er solgt næsten 3.000 billetter også, så for en gang skyld, så får både ned at se og sektion 12 kamp til deres hår i forhold til stemningen og til den vokale. Så det håber vi, at de tager vel imod. Bag os, der har vi Brøndby's afsnit, D-tribunen. Og på søndag, der har vi en lille overraskelse til Brøndby's fans. Det er ikke noget, vi vil fortælle mere om nu, men vi håber, det falder god ud i hvert fald. Udover selve kampen derinde og de mange tilskuere, så har vi også inden kampen søgt et stort projekt, en oktoberfest, som gerne skulle, eller som kommer til at løbe af stadion fra kl. 15 til kl. 18. Og vi har allerede udsolgt alle vores præ-reserverede borde, så vi har en rigtig, rigtig stor opbakning og interesse for det, og vi forventer, ja, rigtig, rigtig mange mennesker. Over 1.000 mennesker i det telt, som kommer til at være lige her ude foran B-tribunen, hvor der nu holder biler i dag, men på søndag, der kommer der til at være et kæmpe telt med god stemning og varme og store 1 liters fadøl og pølser, så alt det, man kunne ønske sig til en opvarmning til en kamp. Så vi glæder os rigtig, rigtig meget også til den del af det.